visse frekvenser for den måde. Og hvis vi egentlig er, når vi står for noget gas, og der kommer op i luften, så kan du jo stille og roligt få den hjem. Jeg prøver at pege frem med at skrive den fysiker. Ja, også det, hvis den er fuldstændig syg. Ja, det er så langt. Og hvem har været ude og flyve den bold kører? Det er Mattis, som han ikke har fløjet med. Han havde sparet det der. Nu har jeg lige sagt, at